I den her video vil jeg gerne vise dig, hvordan du kan bearbejde en billedbog i Book Creator, hvor du for eksempel kan lave talebobler som en slags tegneserie, eller hvordan du kan sætte lydoptagelser ind i bogen. Og det kan bruges og vises i materialet, der var engang, som er en tegneserie. Vi starter inde på Folkekirkens Skoletjenestes hjemmeside, som hedder skks.dk. Den side, som vi ser nu her, det er jo bare en testside, men den kommer til at se anderledes ud, når den endelige version ligger der. Jeg vil gerne hente nu den første del og hente ned på min iPad. Filen, den kan fylde ret meget, så det kan tage lidt tid til at hente den ned. Og så vil jeg gerne åbne det i Book Creator. Det gør jeg ved at trykke på mere og kopiere det til Book Creator. Vi har nu vores billedbog i Book Creator, og jeg kan åbne den og bearbejde den ved at trykke på den. Jeg kan se, at jeg har en forside, og derefter kan jeg navigere imellem de sider, jeg nu engang har. Og heroppe på Pages, der kan jeg også danne med et overblik over alle de sider, der er inde i billedbogen. Og her kan jeg se, at der er op til 35 sider i den her version. Nu vil jeg gerne på de her første to billeder, vil jeg gerne vise jer nogle af de muligheder, vi har i Book Creator. Som I kan se, så er billedbogen sat op som en slags tegneserie med to rammer, og i hver ramme er der en tegning. Og nu kan vi tilføje talebobler og andre ting og sager. Så det vil jeg gerne vise jer. Hvis man gerne vil have noget ind i Book Creator, så trykker man heroppe på plusset. Og vi har sådan en slags hovednavigation her i bunden af menuen, hvor vi starter herinde i den her tegneserie-menu, hvor jeg har nogle forskellige muligheder. Så har jeg noget, der hedder Media. Der kan jeg tilføje lydoptagelser. Det er det, vi skal fokusere på i dag. Og jeg har også noget, der hedder Shapes, som er sådan nogle forskellige slags former, som vi kan sætte ind. Hvis vi starter med tegneserie, så kan vi se, at vi har en taleboble, en tankeboble, og vi kan sætte noget tekst ind, og vi har nogle klistermærker. Jeg vil gerne starte med en almindelig taleboble, og jeg tænker, der er jo en mand, der synger i baggrunden. Jeg tænker, man kunne jo gøre noget, som kunne se sådan her ud, at vi kan se, at han synger. Og for at komme ud af taleboblen, så trykker jeg på tastaturtegnet, så det går væk. Jeg kan gøre min taleboble større og mindre ved at hive i de her blå prikker ude i hjørnerne. Jeg kan flytte den med en finger, og jeg har sådan en grøn punkt her. Det er den her tale, hvad skal man sige, begyndelsen på taleboblen. Den kan jeg så sætte på min sanger her, og det kan være, at den skal være lidt mindre, så taleboblen ligesom ikke kommer ind over hovedet på vores kære lutespiller. Så det kunne se sådan her ud. Så nu synger vores kære sanger, og nu kan jeg jo godt tænke mig at vise jer tankeboblen, og den fungerer fuldstændig med til. Det kan være, at hunden den tænker noget. Så den kunne jo brokke sig lidt over den her menneskemusik, lave også den her lidt mindre, og hive tankerne hen til hunden. Sådan. Så nu har jeg tilført både en taleboble og en tankeboble. Der findes også andre muligheder, som vi kan kigge på. Add text, det er simpelthen sådan en slags fri tekst, og det kender man jo lidt fra nogle tegneserier. Så kunne man have sådan en for eksempel en tidsmarkør. Så for eksempel med, at noget kommer lidt senere, og sætte den simpelthen herop i hjørnet eller hernede. Men ofte så læser vi jo billedet oppefra, så det er også en god idé at have det der, at det sker for eksempel en lille smule senere. Den her lidt mindre.
Og det sidste vi har, altså vi har også titler og nogle forskellige tekstmuligheder, men vi har også de her stickers, og det er nogle færdige. Det her er nogle færdige klistermærker, så man kan gøre større og mindre, og man kan dreje den med to fingre. Men vi kan ikke redigere tekst i den. Hvis man skulle det, og nu kan jeg lige slette den gang ved at trykke på i, og trykke på delete. Hvis jeg selv skulle skrive en tekst i den, så må jeg finde en, som er tom. Og så kan jeg skrive tekst i den. Og den tekst, den kan jeg så på i, kan jeg redigere den tekst og give den forskellige farver. Man kan også finde flere farver her ved at gå rundt her. Man har lys og mørk her. Og ved at pleje, der vælger man den farve, som man nu har brugt. Og man kan se her, farven bliver simpelthen overtaget. Man kan også vælge størrelsen på skriften. Og den skal måske passe til min boble her. Og så er der forskellige andre indstillingsmuligheder, så det kan man jo gå og lege lidt med. Jeg vil gerne have den lidt herover. Sådan der. Så det er nogle af de muligheder, jeg har inde i min comic menu. Her på næste side, der vil jeg gerne lægge et lydfil ind. Det er jo en anden måde, vi kan arbejde med Book Creator på. Så skal vi ikke vælge Comic-menuen, men vi går over i Media. Og i Media, der har den nederste her, Add Sound, der kan jeg tilføje lydoptagelser, hvor vi bruger iPadens mikrofon. Når jeg starter min optagelse, så skal jeg trykke på den røde knap, og så skal jeg selvfølgelig være helt klar til at finde ud af, hvad jeg gerne vil sige. Så jeg trykker. Og så skal man være opmærksom på, at første gang man bruger mikrofon, at man giver iPad'en lov til at få adgang til mikrofonen ved at trykke OK. Senere på aften var de på vej hen i kirken. Nu er min optagelse slut. Jeg havde trykket på den røde knap igen. Og nu spørger den, skal vi bruge optagelsen? Og der skal man lægge mærke på, at no kommer først. Så den skal man jo ikke trykke på, men vi skal selvfølgelig trykke på yes, så man har den lyd, som man lige har lavet. Så jeg trykker på yes, og får sådan en højtaler her. Og den kan jeg også gøre mindre og større, alt efter hvad jeg nu synes. Den kunne måske være sådan her. Og man kan jo vælge, om man skulle have dem sådan lidt ude i siden, eller om man skulle integrere dem i tegningen. Og for at kunne høre den, så kan vi trykke på den. Senere på aften var de på vej hen i kirken. Så sådan kan man i stedet for at skrive og lægge forskellige talebobler ind, så kan vi også lave lydoptagelser for dem, som synes, det er nemmere. Når vi er færdige med vores bog, så kan man gå ud af den ved at trykke på My Books. Der kommer jeg ligesom hen til min bogreol, som vi så i starten. Og når I har downloadet den her billedbog, så kan I allerede se, hvad den hedder. Og den har ligesom fået forskellige titler. Og det kan man i øvrigt indstille her på den der i i en cirkel. Vi kan også se, hvor meget bogen rent faktisk fylder. Når man arbejder i Book Creator, så er det jo et sted, hvor man kan behandle sin bog, eller bearbejde sin bog. Og for at kunne se den, vil jeg foreslå, at man kopierer den over i et andet program. Det gør man ved at trykke på kassen med pilen opad ved eksportere bogen. Og der skal man være opmærksom på, at man har to muligheder. Man har muligheden for at eksportere bogen som video. Det er en rigtig fin mulighed, som laver sådan en slags slideshow eller diashow ud af vores billedbog, men det vil også fylde en hel del. Så det lader jeg lige være for nu. Vi kan også eksportere bogen som e-bog, eller det format, der hedder EPUB, som så kan åbnes i for eksempel noget, der hedder iBooks, hvor vi så kan bladre i bogen og lytte til
vores lydoptagelser. Det prøver jeg lige en gang at trykke på. Her kan vi se, at vi har mulighed for at kopiere bogen til iBooks og så eksportere den. Når den, efter den har gjort det, så går den over i iBooks, og når man har åbnet, så vil den importere bogen og simpelthen selv åbne den. Og som vi kan se her i bunden, der kommer alle vores sider, og her i iBooks, der kan jeg bladre frem og tilbage, og så på den måde kan jeg jo læse min tegneserie, uden at jeg skal være bange for, at jeg hiver i billederne eller i teksterne. Jeg kan bladre videre, og så kan jeg se, at jeg har en lydfil her. Det kan jeg trykke på. Senere på aften var de på vej hen i kirken. God fornøjelse med billedbogen, der var engang.